overhovedet. Hey, og rigtig hjertelig velkommen til Kassakama her med endnu et afsnit fra min klima 2019 fra Mercury Farm. Vi har været en rimelig lang dag i dag. Vi har fået noget en forfærdelig masse ting. Men det er sådan set også meget rart. Noget af det har jeg lavet som timelapse, mest af alt, fordi der har bare været meget at lave. Vi har haft travlt. Man keder sig aldrig på Kassakamas bundgård. Det startede helt ud med, helt fra monstret, da vi fik os et sæt nye køer. Nu har vi fire køer, vi fik solgt os en del æg og sådan noget ting, og så har vi ellers været i gang med at høste og bæle og alt muligt. Så vi har haft pænt travlt, og jeg har klippet græsset, nu har jeg også windrowed, det er sådan så, at nu er det blevet samlet sammen i de her fine striver her, sådan så at nu kan vi begynde at lave os en omgang græsballer, så det er vi gået i gang med. Vi vil lave os et par græsballer, lige et par enkelte stykker her. Meningen med græsballerne er jo, at de skal pakkes ind i et eller andet, og så skal vi have dem silaged op, og så skal vi have dem sørlet. Og det tænker jeg sådan set, det er nok noget af det, vi kommer til at lave i næste afsnit. For det afsnit, det kommer lige til at have enormt, at de bare kommer til at sidde og se mig køre det og køre og gøre det her. Altså, det er der ikke så meget andet at lave. Udover det selvfølgelig er mørkt, og vi så på et eller andet tidspunkt selvfølgelig kunne speede tiden lidt op og sådan ting. Men jeg tænker, at vi først kommer i gang med at pakke de der ind i morgen. I næste afsnit, så at der, vi har lidt der at lave også. Det jeg sådan set vil bruge den her video her til at sige, det er sådan set, nu rammer vi afsnit nummer 36 eller sådan noget af den stil. Og det betyder også, at så begynder vi snart at ramme et, måske faktisk et fint skæringspunkt for, hvornår det er, at man ligesom måske skulle bedst ved sig en lille bit smule videre. Fordi jeg kunne godt tænke mig at flytte til et nyt kort, og det kommer ikke til at ske, altså vi laver lige de sidste dele her færdig. Jeg håber, at jeg kan nå at få lavet grise på de næste fire afsnit. Det kan godt være, at vi kommer til lige at speedrunne igennem et par dage, et eller andet, noget sådan, så jeg har det, jeg skal bruge til for eksempel at lave foder, og eventuelt også lige få hentet os et par kontanter og sådan ting så hjem. Vi har det græs, som vi laver nu her, som vi laver til sejlespæles, det bliver til penge. Vi har vores heste, som også kommer til at stige voldsomt meget i værdi, så de også er klar til at blive solgt, så vi kan få købt os nogle grise. Og så kan jeg få vist det, som jeg gerne vil vise med grisen, og så tænker jeg faktisk, at vi skulle bevæge os videre. Jeg har et par maps, som jeg gerne vil jeg tænker, det kunne være fedt at kigge på, og vi kunne arbejde videre med, fordi det jeg gerne vil, det her, hvad skal man sige, Mercury Farm her, det er rigtig fint kort. Jeg synes stadigvæk, det er mega sjovt, og der er masser af ting, man sådan set kunne lave, så der er kun i teorien, så er der ikke rigtig nogen grund til måske at lukke det helt ned. Men det tænker jeg heller ikke, jeg gør. Jeg tænker, at jeg gemmer save game her, og så kan vi altid vende tilbage igen til Mercury Farm, når vi ligesom får lyst til at vende tilbage til Mercury Farm, og så arbejde videre fra det progress, som vi har på nuværende tidspunkt. Sådan så det ikke bliver glemt, eller det forsvinder væk, eller sådan noget af den stil, så kan vi vende tilbage igen. Men jeg tænker også, at det er på tide, at vi bevæger os lidt videre. Vi bevæger os over i, fordi der er kommet en hel masse nye mods og grejer. Altså både in-game mods, som jeg tænker, det kunne være fedt at arbejde med. Der er også kommet nogle større køretøjer og sådan nogle ting, så jeg kunne godt tænke mig, at vi prøvede at bevæge os et hak op i niveau med hensyn til vores maskiner og det, som at vi kører og gør for nogle ting, så fordi det her, det er jo stadigvæk, kan man sige, det er stadigvæk så meget, ikke at der er noget galt med det, overhovedet ikke. Jeg synes faktisk, det her, det er mega hyggeligt, at det er sådan noget småt grej, men jeg er ved at være en lille smule træt af, at vi hele tiden er en lille bitte spule i pengenød og sådan nogle ting, så. Og jeg forsøger så vidt som muligt at se, at jeg kan lave de her farming simulator videoer så realistisk som overhovedet muligt. Så det nu overhovedet kan lade sig gøre. Det kunne ikke finde ud af at op det der hø der. Det er der ikke rigtig noget at gøre ved. Så må det få lov til at blive liggende. Så lader vi bare det hø ligge. Det var der noget værre hø. Og nu skal vi jo sikre flere hø-vittigheder lige her, for ellers så bliver det der et noget strå. Noget af et græs. Afsnit, vi får gang i her. Man skulle tro, at det var noget helt andet, vi havde gang i. But anyways, det som jeg sidder for derovre, eller det som jeg tænker på, det er, at vi skal følge os videre til til et nyt kort. Og jeg har tre forslag
til, hvad vi kunne kigge på. Den ene, det kunne være Fenston Farm, lavet af Stevie. Det andet kort kunne være Hawke's Bay, hvor vi havde alle de der ekstra multifruits. Alternativt, så skulle det være vores kort med Hvad var det, det hed det kort? Øjeblik, så skal jeg lige have slået det op. Fordi jeg kan godt huske det. Jeg skal bare lige have slået det op. Med hensyn til Emerald Coast USA, som jeg fik reviewet af. Alle tre kort er nogen, jeg har reviewet. Jeg skal tænke, at jeg hopper lige ud af traktoren, fordi nej, det kunne man ikke. Jo, fordi så kan vi trykke på... Vi trykker på den der. Heroppe i hjørnet. Der skulle der bare meget, meget gerne komme en lille afstemningsting, så I kan afstemme, hvad for et af kortene, I synes, det skulle være. Alternativt, så må I skrive det som beskeder nedenunder. Jeg tænker, vi laver lige en kort afstemning. Så har I den her uge her til ligesom at beslutte jer for, hvad for et kort, vi skal lave. Og det vil blive sandsynligvis, hvis alt går vel, så bliver det en gang i næste uge, at vi starter op på et nyt kort. Jeg skal selvfølgelig nok lave en video, hvor jeg fortæller, hvad for nogle mods vi tager med og alt muligt andet, så I har en idé om, hvad det er, vi kommer til at arbejde med. Hvis man gerne vil vide mere om de forskellige mods, så må vi tage dem. Så tager vi dem jo undervejs i løbet af vores gameplay, og det håber jeg naturligvis, at det er okay med jer. Det kan også godt være, at jeg modificerer en lille smule på kortet, så at der kommer nogle andre køretøjer med helt fra starten af, end dem, som at der måske eventuelt var. For eksempel Emerald Coast er der en forfærdelig masse køretøjer, og jeg tvivler en lille bit smule på, at jeg kommer til at skal bruge dem alle sammen. Det man kunne sige med de forskellige kort, det var også, at sandsynligheden for, at vi kommer til at arbejde en lille bit smule med cosplay og sådan ting, så er i hvert fald til stede, eftersom at det er nogle væsentligt større marker, at den. Og min forkærlighed i øjeblikket, tænker jeg, ej, nu må man jo helst ikke farve folk. Nu må man jo helst ikke farve folk. Det duer simpelthen ikke. Nu må man jo helst ikke farve folk. Ja, altså, det lader vi lige være med. Hvis I synes, det er en fed, super fed idé, så husk lige at stemme op i hjørnet. Og hvis I ellers har nogle andre kommentarer til det, som at, jeg lige har siddet og snakket om her, så er I naturligvis også rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I er spritny her til min kanal, så rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nydt det her afsnit her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonner på. Fordi jeg vil så gerne have nogle flere abonnenter her til min kanal. Målet for hvad skal man sige, maj måned, er at vi når 500. Jeg er godt nok lidt bange for, at I snyder mig, og vi ikke når målet, fordi det er som om, det går et lille bit smule stå, så det er også lidt derfor, at jeg tænker, vi må hellere se ad, om ikke vi kan få spæde kanalen lidt op med et nyt kort. I stedet for, fordi så kunne det være, at der kom nogen, der synes, at det var mega spændende. Under alle omstændigheder, så ved jeg også, at der snart kommer en ny free DLC, som jeg tænker, den bliver mega, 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 mega fed at se på. Den minder en lille bit smule om vores Horace pakke, og det er et brand, som der i år fylder 50 år. Så det tænker jeg faktisk også, at det bliver en lille bit smule fedt lige at få kigget på dem. Og hvis man har en idé om, hvad det er for en, jeg sidder og snakker om, så er man naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at skrive det lige her nedenunder som kommentar. Og så vil jeg sige, at jeg bliver lige færdig med at få delt det her op, og så ses vi, når det engang er blevet lyst igen. Fordi det tænker jeg, det er alligevel også rarest at sidde og lave videoer i lystvær. Okay, det bliver rimelig svært at komme op der, når der skal ligge alle de der spales lige her midt i det hele. Der skulle vi have et eller andet, vi lige kunne skubbe til dem. Skubber vi sådan der, så er der torden væk. Men til næste gang, kig på os rigtig, rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kasper Kammer. Vi ses til meget mere Farming Simulator 2019.